Petersen fra elvirksomheden I. Petersen & Søn har fået en ordre på intelligente installationer i en stor bygning. Yes, godt for klimaet og godt for Petersen. Hvor finder man lige kurser til 5 elektrikere, der skal være skarpe på bygningsautomatik? Med lidt inspiration fra oven kommer Petersen i tanke om amokurs.dk. Selvfølgelig. På amokurs.dk kan man nemt finde de kurser, hans elektrikere skal bruge. Snart er Petersen i gang med de intelligente installationer, og overblikket over medarbejdernes kurser og kompetencer fastholder han på amokurs.dk under Min Profil. Amokurs.dk. Det er smarte valg for elektrikere og deres ledere.